Altså jeg frygter i det her tilfælde, der frygter jeg, at vi får aftalt, det hedder TTIP, det er en international aftale mellem Europa og USA, hvor vi laver en handelsaftale. Og den kan sammenlignes lidt med den handelsaftale, vi lavede blandt landene i sin tid, som EF, som så udvikler sig til. Men hvad er det, der er i vejen med, at de sidder? Jamen altså selvfølgelig skal man da have lov til at mødes på net, men problemet er, at der er nogle mennesker herinde, som virkelig har magt og har indflydelse. Der sidder jo folk fra den europæiske centralbank, fra Europakommissionen, der er selv journalister derinde osv., men der kommer aldrig noget som helst ud om det. Og vi føler jo lidt, at det er vigtigt, at vi også bliver informeret om, hvad der bliver snakket om. Det kan godt være, at de påstår, at vi sidder og laver aftaler, men de mennesker, der mødes derinde, er enige om de ting, vi snakker om. Det er bare spørgsmål om, altså de små detaljer, vi snakker om. Men er det her en konspirationsteori fra din side, eller har du noget, der kan bakke op? Altså, der er masser af informationer og masser af udtalelser, også altså Wikileaks har blandt andet også udgivet resumé fra deres møder. Men det er ikke mere end her forleden, altså det er et par dage siden, at en af medlemmerne fra Europakommissionen, en italiener, der kom ud og sagde, som faktisk er medlem af gruppen, han mente, at de var rundt til alle ondt. Så mener du også? Jeg mener ikke, at de er rundt til alle ondt, men jeg mener, at de er i hvert fald langt deroppe. Hvorfor? Jamen det er jo netop fordi, at de har haft indflydelse på mange ting i løbet af de sidste 50-60 år, hvor de har været etableret. Altså blandt andet sådan noget som den europæiske union har de jo været store spillere i, ikke? Og mange andre, altså hvad skal vi sige, internationale aftaler og beslutninger, de bliver taget ind bag de lukkede døre. Altså først så kommer det måske fra andre mindre grupper, hvor de sidder og aftaler. Altså vi har jo her i Danmark, har vi jo det, der hedder VL-grupper, hvor også virksomhedsledere, de sidder sammen og aftaler, eller i hvert fald diskuterer forskellige ting, ikke? Og de ting, der sidder på de møder, dem får vi jo ikke indblik i. Og det gør jo lidt, at vores demokratiske proces med politikere og så videre, og Folketing, den er jo lidt altså urolig jo, fordi at her der lader det jo til, at det er lobbyisme og penge og indflydelse, som egentlig bestemmer. Hvad så du gerne, måske? Altså jeg så gerne, at flere mennesker bliver informeret omkring de her Bilderberg. Jeg ville også gerne have, at både medierne, men også danskerne og politikerne, de tog det lidt mere seriøst, hvad der foregår her. Fordi det er ikke bare en skør konspirationsteori. Det er det møde, som minder meget om det, vi ser på G8-møderne, G20-møderne. Og de har jo meget påvirkning på, hvordan der er samfundet og verden, der udfordrer sig. Derfor synes jeg, det er vigtigt, at man også tager det her seriøst. Mit mål det er sådan set at informere og selvfølgelig også at give min mening til kende, men mest også at prøve på at fremlægge det her på en meget seriøs måde, så det ikke kommer til at fremlægges eller fremstå som om, at det her det er noget, at det er en, der sidder og styrer hele verden, ikke? Og det er jo ikke det, jeg er her for at sige.